lige nu ved, at der er 346 dage til Ironman Hawaii næste år, så min nedtælling er altså gået i gang. Alt, hvad jeg gør nu, er faktisk skridt på vejen mod at være den bedste version af mig selv til næste år i oktober. Det er små delmål undervejs. Hvad er det, jeg kan ændre hist og her? Sådan en helt simpel ting, som at jeg er begyndt at styrketræne og har gjort det i 12 uger nu næsten kontinuerligt her i coronatiden. De her små ting, som jeg ikke har haft fokus på før, fordi jeg bare har tænkt, at det var nok bare svømme, cykel og løb, som at få bikefittet min cykel og arbejde med det aerodynamiske. Og virkelig finde de her små bitte procenter, som jeg kan ændre på. Det er det, der skal ligesom holde mig up to date og være endnu skarpere, når jeg står på startlinjen på Hawaii, end jeg har været før. 2020 har jo bare været et fuldstændig håbløst, hektisk år for alle, tror jeg. Jeg har forsøgt at holde mig selv motiveret hele vejen igennem. I starten var det meget nemt. Der synes jeg bare, det var fedt at føle sig uovervindelig, og jeg kunne træne nede i min kælder, og jeg fik fat i en svømmespa til haven, så jeg stadigvæk kunne svømme, når alle de andre ikke kunne svømme. Og jeg fik den her ekstra gejst og energi. Så blev de ved med at aflyse stævnerne, og jeg blev ved med at tro på, at Hawaii i oktober nok skulle blive til noget, for nu var jeg jo kvalet, og det var jo egentlig bare det, jeg skulle arbejde hen imod. Da Hawaii så også blev i første omgang skubbet til februar og senere hen aflyst, så kunne jeg godt mærke, at den mavepuster var lidt større end normalt. Så der var det jo vigtigt at finde sådan et andet mål, så derfor så løb jeg jo et maratonløb i juli måned, hvor jeg kom under de her 3 timer, som var et mål for mig. Jamen, jeg elsker jo, når udstyret det topspiller, og der er ikke noget, man kan sætte en finger på. Og det er mit første indtryk af 119 tridisk-cyklen. Men det her med, at der er taget højde for de små detaljer, og der er opdateret på nogle parametre, som bare gør, at den er hurtigere i sig selv, at man sparer nogle watt, ergo man sparer nogle sekunder. Og ja, man siger, at det er 180 km, kan det betyde så meget? Ja, det kan det, dame, og det kan det, når man sidder i vinden på Hawaii, så vil man gerne vide, at man sidder på det bedste af det bedste udstyr, at man ikke går på kompromis, og det er virkelig vigtigt for mig. Og det er specielt blevet vigtigt her i mine senere år som atlet, det er, at jeg går ikke på kompromis med noget, og det er slet ikke min cykel. Road to normal.